Jeg har en lille cardigan på pindene, der er strikket oppefra og ned. Og nu skal jeg til at sætte ærmerne i hvil og slå nye masker op under ærmet. Og det vil jeg lige vise, hvordan jeg gør. Det første jeg gør, det er, at jeg strikker bare helt almindeligt hen til mit ærme. Og i det her tilfælde, der er det glat strik, men det kunne også have været et mønster eller alt muligt andet. Nu strikker jeg hen til der, hvor jeg skal sætte ærmemaskerne i hvil. Sådan der. Og så kan jeg også fjerne min markør. Den skal jeg ikke bruge mere, så den kan jeg bare lægge væk. Og det jeg gør nu, det er, at jeg finder en tråd restegarn frem. Og jeg kan godt lide at vælge en tråd, der er lidt tykkere end den, jeg strikker med til at sætte min masker i hvil på. Og det er en smagssag. Det skal du prøve dig frem til, og så finde ud af, hvad du godt kan lide. Og jeg lader tråden være rigelig lang, så jeg kan binde den bagefter. Sådan her. Og nu syr jeg maske for maske. Det her er altså ærmets masker, der skal sættes i hvil. Der står ofte, sæt i hvil på en tråd garn, eller sæt i hvil bare. Eller lad maskerne hvile. Og nu sætter jeg dem jo så i hvil ved at sy dem over. Se, jeg syr bare ind i masken her. Uden at gøre noget som helst med den anden, end at bare sy ind i den. Sådan her. Så lader jeg bare maskerne glide ned på tråden. Og jeg er jo så heldig, at jeg har valgt at placere en markør, så jeg behøver ikke at tælle eller noget som helst. Jeg fortsætter bare hen til, hvor jeg har min markør. Men hvis du nu ikke har en markør, så må du bare lige tælle, så du er helt sikker på, at du har nok. Det er vigtigt, at du får syet ind i alle maskerne. Sådan der. Så kan jeg tage min markør af. Lige sætte masken op på pinden. Og så trækker jeg bare lige igennem her. Sådan der. Og så finder jeg lige ud af, hvor har jeg min korte ende her. Den har jeg her. Trækker igennem. Tager nålen af. Og så gør jeg det, at jeg lige binder sådan en lille forsigtig kællingknude herude. Sådan der. Så kan mine masker ikke ryge af. Og så sidder de bare her. Det er mit ærme, der sidder her. Så skal jeg have slået nye masker op i forlængelse af arbejdet. Og fordi at jeg senere skal strikke masker op, så foretrækker jeg et lykkeopslag. Fordi det er nemt at strikke masker op i. Man kunne have lavet et midlertidigt opslag. Men for mig, der gør det ingen forskel, om jeg laver et midlertidigt opslag og travler maskerne op og sætter maskerne på, eller om jeg laver det her lykkeopslag. Jeg synes faktisk, resultatet er det samme. Det jeg gør, det er, at jeg holder her, sætter tommeltotten under, og så stikker jeg masken ind her fra siden af. Det var 1, 2 og 3. Sådan der. Så har jeg lavet mit lykkeopslag, og så er jeg klar til at strikke videre herover. Og jeg beklager, at skyggen den kommer ind fra en dårlig side af. Sådan der. Og den første maske strikker jeg bare. Den næste maske her, når jeg strikker maske nummer 2, efter jeg er begyndt at strikke igen, der strammer jeg altså godt til. Og grunden til, at jeg strammer godt til, det er for, at masken her, fra lykkeopslaget og så masken her, altså den første maske, vi strikkede, at de lige bliver strammet godt til, så der ikke kommer et stort hul, når man skal til at fortsætte. Hvis du bare strammede efter den første maske, så når du strikker den næste maske, så vil det løsne sig igen. Men jeg strammer altså rigtig godt til, selvfølgelig uden at knække garnet, og så tager jeg bare fat igen og strikker helt almindeligt.